Hej YouTube, og vi spiller Modern Warfare 3. Så tager jeg tager neon så. Ja. Ja, for helvede. Det bliver bare hyggeligt. Ja, og det skal sige så. Ej, ikke Bakar, så. Jo, Bakar, vi skal ud og snipe noget. Nej, vi skal. Nej, vi skal ASR for helvede. ASR, det var for fedt der. Ej, jeg skal altså. Ja, lige præcis. Men jeg har en overraskelsen var jeg snart af level 70. Kør bare ud af. So dance like the band you want. Whoop, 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 whoop. Og YouTube, det skal lige sige, at min net godt kan gå, så. Lige ind midt i matchen, der kan det godt være, det lige. Ja, ret irriterende. Ja. Vodka jeans, what the? What? Nej, okay, jeg tror det stod vodka jeans, lol. Ja, bedre. Og YouTube, det skal sige, at jeg er den bedste. Jeg er den ringeste. Owned. Herovre. Owned. Og jeg skal sige, at jeg er noob, så jeg har de der noob perks. Og sådan noget så. Og death streak. Hvorfor bruger jeg C4? How dårligt. Ej, how dårligt. Ej, der skyder på mig. Ej, så stod han over campet. Svin. Jeg skal lige sige, at vi bruger det bedste våben, der findes i spillet. Ha! Owned. Jeg skal sgu ikke bare sidde der. Wow. Alex, du skræmte mig. Don't do that again. Nej. Ham der booster der, han er irriterende. Jeg står øverst med 3 kills. Du skulle ikke nederst. Wow. Jeg bliver trollet for syg, jeg gør. I don't like it. Og hvorfor lægger jeg mindre, når jeg optager? Når jeg ikke optager, det er bare underligt. Nej, hallo, seriøst. Jeg stod og var ved at skyde over til det sted, Alex var. Ja, hvis jeg fik assist for ham der. Ej, så kommer man bagfra nej for mig. Det er bare praktisk. Ej, hallo.
Jeg bliver bare pånet for sygt til det der. Jeg er altid sådan en vildt start, og så bliver jeg bare over. Sprung han seriøst derop? Nej, helikopter. Jeg hader Assassin's Pro, det er så irriterende på det der. Au! Fuck helikopter. Own Black Cat. That's how I roll. Pick up til. Like this. Ej, de går bare røv. Alex, det går røv. Own. Ej, hallo, den der perk der. Den er så irriterende, det der, hvor man kaster en granat, når man dør. Fuck, jeg hader den. I just hate that shit. Son of a bitch. Ej, fuck, ham han sidder der. I know you are here. I know. Rage mode, Alex. Rage mode. Ej, hallo. Seriøst. Hvorfor døde han ikke, der skød på ham? Det er frækt. Ha, lige gennem sådan en skraldespand skød jeg ham. Nej. Lad være. Ej, hallo, ham der booster der, han er irriterende. Syghed til 12 defs, det er bare ikke i orden. Nej, helikopteren er efter mig. Hvorfor det? Nej, hvorfor? Hvorfor campers? Stok, motherfucker. Au, for satan. Jeg fik en kniv i hovedet. Ej, jeg kører bare ikke til det her. Det er bare ikke min vane der, ikke? Jeg kan ikke lide sådan noget skydekrig. Hvad kan jeg så kunne spille? Hvor kæft, hvor går det dårligt for os, men jeg tager allerede over 1000. Det er fordi jeg optager. Wow, yeah, Alex, get. Jeg er level 70. Det er fandme en god video, det her. Er det ikke bare en god video, Alex? Så stiger jeg. Kom op i huset. Ej, jeg godt snakket om. Flying helicopter. I know it was there. Flyt dig. Kom ind. Kræftet med løgn, han er der. Nej, så tæt på. Jeg er oppe på 1000. Wow. Nej! Jeg er i det mindste øverst. Nej, helt seriøst. Vi skal nå en gang. Du lægger... Ej, vi tabte, Alex. Vi tabte. Det var altså sjovt. Tror vi kan få et nyt match med i episoden. Ej, skal vi bare optage videre? Ja, lige præcis. Vi kan godt få et match til med. Jeg lægger øverst med 10 kills, så. Hvad skal jeg sige, at vi laver en afsnit for hver match, vi laver? Okay, vi kan lige få et til med. Weapon unlocks. Resistance. Jeg kan ikke finde noget at udtale det, mand. G18. Er den god? Hvad fanden er det, Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det er den nye maskinstol, jeg har fået. Den skyder ret hurtigt, kan jeg se. Den skyder bare 10 gange. Nej, det er en machine pistol. Nå, det gik af. Ja, sådan noget. Jeg har den. Jeg har fået den. Tillykke.
Sig nu bare, at det bliver en god optagelse. Ja, så bliver mig og Alex store. Meget store, så bliver vi tøsse op, så ligesom alle med. Ja. Så der vil bare være sådan en Modern Warfare 3 multiplayer. Og så vil der være en prestige let's play med mig og Alex. Hvor Alex? Ja. Ja, så vi laver sådan en let's play fra level 1 prestige. Ja. Det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Jo, men vi kan lige optage en gang imellem, og så kalde det episoder. I have no change in my pocket. Og nu er Alma så kommet tilbage. Alma, vi optager MV3. Det sagde nu. Ja, uden dig. Det er godt. Wow, hacker, hvordan kan han skyde så hurtigt med den der MP5, mand? Hacker. Rage mode! Ah, booster! Ej, det gør det så ikke. Det gør det så sådan. Headshot. Hvor der ramte. Jeg headshot ham ikke engang, what? Altså, jeg skød ham lige brystet, mand. Det kalder vi så headshot i det der spil, okay. Så er det okay sagt. Det er fandme bare. Det er helt i orden med mig. Altså, der er flere penge. Nej, for røvkopter, mand. Nej, det var ikke engang en kopter. Helikopter. I hate copters. Nej, står der bare sådan en camper derinde. Så har ikke engang sagt noget til mig, om der stod en camper derinde. Det er da bare irriterende. Du pisser bare deres liv af. Ej, det må lige ramme mig. Nej, seriøst. I'm so mad now. Hey, var det en sniper, jeg så? Ja, det var det. Den skal jeg have. Åbenbart. Wow, en lyddæmpet sniper. Det er bare fedt, mand, spag. I not for the win. Undskyld, nej. Så er en skriv i comments. Var det en pims? Så var jeg ikke for meget for at sige det.
vandet. Røvguder. Stod i væven af en parasol. Hvor det virkelig. Gjorde det fandme. Jeg kunne lige være det. Fuck den MP5 ser klam ud, mand. Og hvad skal vi få ham, han ligger på ryggen? I don't like this anymore. We are losing this time again. Jeg hader mig med 3. Yeah, come back, you son of a bitch. I know you are here. I know. Oh, that's how I roll. Predator. Har du Predator? Fik jeg nogen? Så bliver det bare mig. Ah! What the fuck? Ja, jeg var lige ved at bruge min koncentration. Nej. Ej, det der ting, der så jeg ikke kan sigte, det er bare irriterende. Det er bare godt, jeg ikke har sådan en red dot sigt eller sådan noget. Så det var irriterende, jeg kan ikke se, hvem der vinder. Okay, vi taber. Ej. Alex, du ligger øverst med 15 kill til 8 deaths. Og jeg har 5 kills til 16 deaths. Ej, det er bare ikke umuligt. Det er bare umuligt. Ja. Og jeg har 500 kills, det er rigtigt. Jeg prøver lige at se, jeg havde ingen chance. Han var ikke på radar, mand. Bedste homo. Okay, men det var det afsnit for i dag, YouTube. Vi ses i næste runde. Hej hej.